Wilfred er direktør for Manic Motors. Han elsker sit job, men han har et problem. Lise får ondt i nakken og i hovedet, når hun står længe ved maskinen. Sigurd har smerter i ryggen. Han står og går meget på sin vagt. Og Leif er meget travlt. Han sidder mange timer for at nå det hele. Wilfred kan se, at den er gal. Han har brug for en løsning hurtigt. Situationen er uholdbar. Der er meget sygdom og travlhed. Det er ved at blive en ond cirkel. Men så får han en idé. Han inviterer Anne fra Falk Healthcare, og hun har en plan. Anne fortæller om sundhedsprocenten. Et digitalt sundhedstjek for medarbejderne. Sundhedsprocenten peger på de områder, hvor der er plads til forbedring. Medarbejderne tester nu sig selv og bliver klogere. Anne afleverer en samlet anonymiseret rapport med anbefalinger til forandring. Nu er Lise smertefri efter de indførte pausegymnastik. Sigurd er blevet stærkere og gladere med motion på arbejdspladsen. Og Leif har fået styr på stress og meget bedre kostvaner. Produktiviteten og glæden er steget, og virksomheden har nu et fælles sundhedsmål. Sundhedsprocenten gør dit liv sundere og sjovere.